Yes, vi har øvelse 210, og vi er gruppe med Olivia, Theo og Magnus. Og vi har opgave B. Og der står, at bestem ved hjælp af et kastværktøj, altså en spire, følgende ubestemte integraler. Så det vi gør, det er, at vi går hen og vælger det er en matematikskabelon, hvor der står ubestemt integral på, og indsætter i vores Inspire, og så indsætter vi vores integral, som hedder 1 over 4 x i anden 1 over x i anden minus 4x. Og så skal vi så bestemme, hvilken integralvariabel det skal være, og det skal være x. Så trykker vi enter for at få resultater. Så nu har vi så integreret følgende ubestemte integral. Det har vi så også gjort. Nu gør vi det efterfølgende på de to efterfølgende, og finder den ubestemte integral her og her. For at tjekke efter, at vi har fået det rigtige resultat, så differentierer vi den ubestemte integral ved at bruge differential quotient værktøjet, hvor vi sætter x'en her, og så vores ubestemte integral. Og der skulle vi gerne få vores oprindelige funktion her. Og så skal så sætte her i stedet. Og det gør vi også, så derfor har vi fået det rigtige resultat.